Jeg hedder Nicolai Wang, og jeg stiller op til Folketinget for Danmarks Demokraterne. Det, jeg fortæller lidt om nu, det er ikke noget, vi har i vores partiprogram, men det er noget, der betyder ufatteligt meget for mig personligt. Jeg er ikke professionel politiker. Jeg er skolelærer, jeg arbejder på en specialskole for børn med socioemotionelle problemer. Så min morgen starter med, at jeg hver dag kører ud og henter børn, enten på institutioner eller hos plejefamilier. Og jeg har igennem årene lært rigtig meget at kende til plejefamiliens arbejde, og hvad for en kæmpe betydning de har for de her børn her, og hvilket stort arbejde de gør. Så derfor ligger det som en kæmpe del af mit hjerte, at vi skal have gjort noget. Ikke bare for plejefamiliens skyld, men i særdeleshed også for børnene. Der bliver færre og færre plejefamilier, og dem der er, de bliver ældre og ældre. Og det er et kæmpe samfundsmæssigt problem, at vi har manglet bedre ord slagte det her erhverv, at vi har troet, at det er nogen, vi skal presse på vederlag, vi skal presse med tilsyn, vi ikke anerkender den faglighed, de har. Jeg vil kæmpe for, hvis jeg kommer ind i Folketinget, at plejeforældrene, de kan enten blive anerkendt som selvstændige, eller som lønmodtagere. Og hvis det bliver som lønmodtagere, vi får lavet en ordentlig overenskomst til dem, der kan sikre dem, at de har nogle af alle de rettigheder, som vi andre tager som selvfølge. Jeg kan godt forstå, at færre og færre, de vil være plejeforældre, og det er et kæmpe problem. Bare de sidste 3 år har det kostet samfundet mellem 250 milliarder, at vi har mistet så mange plejeforældre. Vi er nødt til at gøre noget. Jeg håber på, at I vil stemme på mig til folketingsvalget, så vil jeg gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe plejeforældrene ude i det danske samfund. For de betyder så meget for os og for børnene.